Hvad så sammen, velkommen til endnu en video. I dag skal vi kigge på den taske, jeg har pakket til min Roskilde uge. Eller det er faktisk, hvor mange dage er det? Fredag, lørdag, søndag, mandag, tirsdag. 10 dage? Jeg er væk i 10 dage? Jesus Christ. Jeg kommer til at lukke det. I hvert fald, jeg har pakket en taske. Jeg har været der to gange før, så jeg er lidt smule erfaret med, hvad jeg ikke skal tage med, og hvad jeg skal tage med. Men jeg er stadigvæk lidt på bar bund. Det føler jeg altid, når jeg pakker ting, så er jeg sådan, ja, jeg er helt sikker til den med, og så kommer jeg ned, og tænker jeg, hvorfor tog du den med? Jeg vil gerne vise jer, hvad jeg har fundet ud af, hvad jeg har taget med, hvad jeg har tænkt mig at have på til en festival, hvor vejret kommer til at være 30 grader, og pigebarnet har blærebetændelse, så hun må ikke få kulde op under. Det her er det, jeg har pakket til min Roskilde-tur og 2019, kan det passe? Helt sikkert. Så jeg har pakket alt mit lort i sådan en her, fordi at jeg ejer ikke sådan en rigtig sportstaske, fordi jeg har aldrig været god til sport. Så der orden har jeg prøvet at lave, men det findes ikke rigtig i min verden. I hvert fald kan de starte med de praktiske ting, og så gå videre til tøjet. Min største åbenbaring første år, jeg var på Ros, det var, tag et pudetræk med, og så brug dit sådan bløde tøj, det der har lidt fyld, og læg det ned i pudebetrækket. 1. Du kommer selv ikke til at skulle bære på en pude. 2. Det føles sådan sort til som at have en pude, men let's face it, du kan ikke mærke forskel alligevel, fordi du er stiv. Så er du også sikker dig, at hvis der nu er nogen, der kommer ind og tager jeres ting, så har du i hvert fald beskyttet dem lidt bedre, end hvis de lå i kanten af din seng. Så har jeg en Envy-pose, en nutspons. Ja, det er basically alle mine underbukser og strømper. Ja. Hopper vi bare lidt elegant videre. Så har jeg en pose med to hårklemmer. Hvorfor det er en pose? Det er fordi, jeg kan ikke finde ud af at holde de her sådan tæt på mig. Jeg smider dem væk. Var der automatisk også en clean parfume hernede, sådan en lille roll-on ting. Fordi jeg stinker, og det vil vi gerne lave op på. Mine hårspænder, det er basically nogle, jeg har købt på sådan nogle Instagram-sider, der sælger dem. Hairclips.kbh. Jeg kan i hvert fald linke til dem, hvis jeg kan huske det. Jeg varmer mig lidt op til ideen igen. Jeg er ikke sådan helt færdig med dem. Så har jeg nok den vigtigste pose med overhovedet, og det er min når Julie fucker alting op pose. Det vil sige, at jeg har vabelplaster. Det kommer jeg helt sikkert til at bruge, fordi jeg kan ikke finde ud af at gå i nogen sko, uden jeg får vabler. Selv sandaler får jeg vabler i. Så har jeg plaster med til, når jeg vælter, når jeg er stiv. Sidste gang, der vred jeg om og fik en forstuvning. Så har jeg solcreme, fordi som I kan se, jeg er allerede blevet rød. Og jeg har altså kun været ude i korte sekunder, fordi ellers har jeg bare siddet herhjemme og filmet videoer og været syg. Og alligevel er jeg blevet rød. Så jeg har i hvert fald sørget for, at jeg får en faktor 50. Og så har jeg fundet den her lille creme, mygge-halløjsa. Anti-mygge. Det er ikke en anti-myggespray, fordi det kunne jeg simpelthen ikke finde nogen steder. Til gengæld, det kan godt være, at jeg måske bliver stukket, men jeg kan smøre creme på det, når jeg er blevet stukket. Der kan folk måske mene, at det vil være bedre at forhindre, at du overhovedet blev stukket til at starte med, men nu ser vi på glasset halvt fyldt. Og så har jeg, fordi der ikke var nogen mindre der, hvor jeg handlede, en håndinfektionsmiddel, der er på størrelse med mit lår, I don't know. Den kommer over til at ligge i min cam, jeg ikke lige render rundt med den her i tasken og bare sådan, hej venner, skal I have noget håndinfekteringsmiddel? I'm not gonna be that guy. Så har jeg til, når jeg skal have tørret mine fingre, min røv, mit ansigt, baby, bamboo, nature, wipes. Overhovedet ikke makeup wipes, men der er 80 i dem, og makeup wipes, de er så skide dyre. Og jeg har alligevel ikke rigtig tænkt mig at bruge særlig meget makeup, så jeg tænker sådan, at de her de er all around gode til alting. Specielt også, fordi jeg griser på til, så det er bare sådan en rigtig god bamboo nature. Det eneste sådan hårhaløjse, jeg har tænkt mig at tage med, det er hårnåle, hårlestikker og tør shampoo. Denne her er der næsten ikke mere i, og jeg har ikke ud at købe en ny, og det er virkelig dumt, men det her har reddet mine Roskilder alle år nogensinde. Og jeg har en tendens til altid at bruge den her Batiste Dry Shampoo Extra Volume. Alle hader den her. Alle jeg har snakket med, synes den er forfærdelig. Men af en eller anden grund, så gør den bare noget rigtig godt med mit hår, specielt når det er kort. Så har jeg makeup med, eller sådan en kasse med forfriskninger, kalder jeg det. Så når jeg ser ekstra bed ud, så kan jeg i hvert fald gå herned. Så op på toppen, der har jeg min elskede Placer by Matas Stay Fresh Facial Mist. Jo, helt ærligt. Som jeg sagde før, hårnåle og hårlestikker. Jeg er lidt erfaret mig, at jeg ikke rigtig bruger makeup, men der er alligevel moments sådan, ved festivalen, når man måske skal ned og besøge en anden camp, eller til et event, eller et eller andet. Man gerne lige vil se lidt bedre ud, så jeg har altid sådan basics makeup med, så jeg kan, hvis jeg vil, se godt ud. Så jeg har den her Placer All Day Moisturizing Moisturizer. En creme til om morgenen, når min hud er træt og klar. Så har jeg min Holy Grail inden for makeup. Altså jeg kunne basically bare komme kun med den her på, og alting ville være godt. Det er min Chanel Soleil Tan de Chanel.
creme bronzer. Jeg har brugt alt for meget af den, og de er så dyre, og jeg magter det ikke, for jeg vil bare gerne have den igen. Til øjenbrynene skal jeg selvfølgelig også noget med, jeg farver dem i aften, sådan, så de har noget farve, hvilket jeg altid gør i en festival, så jeg faktisk ikke har behov for særlig meget andet end brow gel. Men den, jeg altid bruger, min go-to, er nemlig L'Oréal Paris Brow Artist Plumper. Yndlings bedste nogensinde. Jeg, altså sådan, jeg elsker den her. En mascara, hvis jeg nu skal være rigtig fancy, og en øjenvipbukker. Denne her, den er fra Dior, og det er deres Iconic Overcurl. Bedste mascara i verden. Har fået den anbefalet af en veninde, og jeg har aldrig gået tilbage siden. Den er fantastisk. Helt klart overvej. Og til at være sidst, en Pixie Glow af denne her. Fordi der har jeg både highlighter, blush og bronzer, og så kan jeg se ekstra bare totalt glam ud. Selvom jeg er på os. Så er vi nået til tøjet. Jeg har lidt sådan prøvet at inddele det i sets, men jeg kommer altid ud for, når jeg så ender med at være på Roskilde, så er jeg så lidt, jeg har brug for en trøje, så går jeg bare hiver en trøje ud. Jeg har prøvet at lave sådan 4 sets. Resten af dagene, der bliver bare sådan genbrug, eller lige smide en trøje over noget andet. Og så man bare lige har en ekstra t-shirt eller whatever, så man kan mix and match. Jeg har denne her t-shirt fra ASOS. Jeg har jo lidt et problem, fordi i og med, at jeg har blærebetændelse, så skal jeg ligesom finde noget tøj, der giver mig mulighed for ikke at svede, men jeg må samtidig heller ikke få det koldt omkring min ædler dele. Kalder man det hos piger? Så jeg skulle lige finde ud af, hvordan jeg kunne klare at have bukser på. Så jeg fandt ud af, at jeg skulle bare have nogle toppe på, der var ordentligt kolde, og nogle bukser på, der var ordentligt varme. Så var jeg good to go. Jeg ved ikke, om det er sådan, det virker. Så den her top, den er fra ASOS. Bare en helt normal hvid. Den koster ikke en skid, og den er pis god bare til sådan, når du gider BH på, og bare så se godt ud alligevel. Bukserne er nogle fra Weekday, lyserøde velurbukser. Så har jeg denne her cykeldragt med, kalder jeg den. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder sådan. Denne her er fra ASOS også, og det er bare basically en helt sort heldragt, der er kort. Som jeg tænker er rigtig god, fordi så skal du kun have et stykke tøj på. Du kan lyne den ned og være lidt sexy time, du kan lyne den op og være sådan, åh nej, ikke til dig. Ja. Så jeg har taget en kjole med, og det var faktisk Astrid, vi var ude hos i PR-bureau, der sådan, da jeg havde valgt den, var sådan lidt, gud Julie, hvor ville det være nice, hvis du bare kom i nogle sandaler, og den der var ordentlig Jesus. Og lige siden hun sagde det, så har det eneste billede, jeg har i mit hoved omkring, hvordan den her, den skal styles, det er mig i klipklapper på Roskilde, der retter rundt og laver vand til vin, basically. Det der er med den, det er, at den er bare en lang, hvid hjortekjole, og der er ikke så meget i den. Jeg tænkte bare, at den er cool, den er luftig omkring benene, hvis jeg lige pludselig har lyst til det. Og det er bare sådan en god stable at have en kjole, altid bare en nødvendighed, når man er på Ros. Den er forresten fra Esme Studios. Det er helt sikkert ikke sådan, man siger. Et nyt sæt, som jeg er ret op at køre over, og som jeg glæder mig til at bruge på Ros, det her filesæt, som er et par sådan træningscykelshorts i neongrøn, og med denne her neongrønne top til, som jeg tænker kunne være det fedeste, specielt når der er 30 grader varme, og du bare basically vil ligge i undertøj, men du tænker også, det er lidt for offensivt. Så det her er sådan et godt medium, du kan stadigvæk show lidt body og blive lidt brun på maven, fordi at God knows, min mave har brug for noget brunhed. Og sadet jeg ikke også være sådan fashion cool. Så har jeg et sæt med, som jeg har købt på Dolls Kill. Det er basically sådan nogle her shorts. De er i et mærkeligt stof, sådan noget regnstof, svedstof. Men jeg synes, det er cool, og der er noget refleks på. Så hvis der kommer blitz på mig, så er folk sådan, okay, who are you? Den her har jeg lidt taget med, fordi jeg har en idé, om det kunne være ret nice. Men det kan godt være, at jeg ender med ikke rigtig at bruge det, så vejrudsigten ser ikke regn, men hvad hvis du den gør? Altså sådan, så bliver jeg lidt nødt til bare at være forberedt. Og jeg gider ikke have en regnjakke med, det kommer ikke til at ske. Men til gengæld har jeg valgt sådan et regnsæt. Jeg tror ikke, det er ment som et regnsæt med, men stoffet er sådan noget, som hvis det regner, så bliver du ikke ved. Og så er det også bare pisse cool, og jeg vil gerne have en undskyldning for at have det med. Det er et nyt sæt for Fila. I hvert fald er det sådan nogle her store træningsbukser. Jeg elsker de her bukser, der går ned for neden og strammer ind. Og toppen til, som også bare er sådan et oversized jakke. Jeg har så valgt den i en medium, så den bliver lidt ekstra stor med Filas mærke her. Jeg tror med en sort lille top indunder bliver den virkelig, virkelig cool. Apropos sort lille top, så den jeg har taget med, det er fra Nelly. Jeg vil ikke anbefale den, fordi for at være ærlig, så synes jeg, at den er røvdårlig, at de her de stropper, de falder hele tiden ned. Sidste sæt er noget, jeg lige har købt mig, og jeg købte det faktisk, fordi jeg bare rigtig, rigtig gerne vil have noget nyt joggingtøj. Og det er et nyt collab med Envy og Girl Talk. Det er de her sweatpants i alle mulige forskellige farver. Jeg har valgt nogle gule nogen, og så har jeg valgt samtidig en lyserød, eller laksefarvet, eller hvad du nu vil kalde det. Jeg synes fandme, at den her farvekoordination, den kan et eller andet. De lidt mere løse ting, der har jeg for eksempel badebikini, badedragt. Den her, den er for Garni. Faktisk kun toppen her, jeg debatterer lidt, om jeg har lyst til at underdele med, for jeg har ikke lyst til at svømme i klamydia-søen. Men jeg tænker også, hvis det nu er, at man vælger at lave vandkamp eller et eller andet, måske meget godt, at man har badetøj med. Så jeg tror, jeg ender med at tage underdelen med også. Ellers har jeg i hvert fald bare taget overdelen med, som at have den som sådan en top, jeg kan tage på til f.eks. mine gule joggingbukser, synes jeg kunne være her nice. Så har jeg det fedeste længe, og jeg er helt oppe at køre den her. Lærke Seier, hun lagde et billede op på sin Instagram story, hvor hun havde en, sådan en bøllehat på, jeg synes var her fed. Og så skrev jeg bare til hende og var sådan, Jesus Christ, den er mega nice, hvor den fra? Jamen, det der er min mor, der laver dem her selv. Ej, jeg elsker dem her, de er de fedeste nogensinde.
Jesus Christ, overvej lige. Den her skal helt klart med, altså jeg kommer til at bruge den alt for meget. Om den klæder mig eller ej, I don't care, den skal på. Så har jeg tørklæde med af den ene grund, at hvis jeg vil accessorize lidt, eller svede så meget, at det eneste jeg kan på er tørklæde, så er det også et godt valg. Det her, det er fra mit haul, mit try-on haul, og den er købt i en genbrugsbutik i Frankrig. Så har jeg selvfølgelig også en taske med. Jeg plejer altid at elske mine bæltetasker, og jeg tænker også at tage en anden bæltetaske med, for jeg tror lidt, at det egentlig ikke rigtig er nok, når jeg først kommer i gang. Men i hvert fald den, jeg har pakket nu, er en fra Unlimited Bag. Det er bags. Det er deres nye denim-kollektion, så jeg glæder mig røv meget til at bruge den her brus. Så kan jeg selvfølgelig heller ikke glemme, den lå bare i bunden af min taske. Det er derfor, jeg har tænkt i posevenner, fordi ellers så kan jeg jo ikke finde den. Min deodorant. Igen. Godt ikke at lugte, godt når man sveder. Til sko, der tror jeg, i hvert fald tager jeg dem her med, som er mine, jeg har sat i dem. I hvert fald min Zara footer her, sandaler, giver mig lidt Prada vibes, må jeg lige indrømme at sige. Jeg synes, de er mega cool, glæder mig til at bruge dem på Ross. Nogle sko, der ikke er de dyreste, så hvis de bliver ødelagt, så sådan herreste gud, og de er allerede begyndt at krakelere lidt her for siden. Det er nok sådan en sko, der er på i en sæson. Så hvis de skal dø på Roskilde, så må de godt det. Sidst men ikke mindst, der har vi da også nogle solbriller, bare fordi at der er sol. Det er mine absolut yndlingssolbriller. De er vintage. Jeg ved, I hader, når jeg siger det. Men i hvert fald har jeg fundet en masse, der minder om nede i beskrivelsen, så I kan få nogen, der sådan ligner. Jeg glemmer altid halvdelen, og jeg fortryder altid halvdelen, jeg har taget med. Og jeg kommer helt sikkert til, når jeg sådan tager afsted i morgen, at kaste 20 nye ting ned i min taske, fordi jeg i sidste øjeblik... Jeg har glemt tandbørste. Det er altså en god idé at lave de her videoer, fordi jeg binder mig selv om, hvad jeg har glemt. Glæder mig til Roskilde. Glæder mig til, at jeg skal derhen snart. Men inden vi slukker helt herfra, så tænker jeg, at vi skal tage et billede of the day. Så i Roskildes tegn, der har jeg valgt hende, der hedder Liv. _JN. Og det har jeg, fordi hendes outfits, det bliver ikke mere Roskilde end det. Hun har en orange, næsten sådan en neon-orange suit på, jumpsuit fra top til tå med et bælte, og så har hun, ja, alverdens smykker i regnbuens farver. Og de vildeste sko, jeg længe har set, dem vil jeg gerne lige vide, hvorfra. By the way, det må du gerne sige, det ligner bowlersko, men meget, meget fede bowlersko. Jeg vil gerne have et par. Husk, hvis du også har lyst til at blive featured her i slutningen af min video, så skal du bare gå ind og hashtag dine billeder på Instagram med hashtag juliehermanstyle. Nemmere bliver det ikke. Og så kan det være, at jeg viser dig i min næste video. Men det er så gjort, så er der ikke mere tilbage, end jeg skal sige. Jeg håber, I vil like, abonnere, kommentere, og så ses vi i min næste video. Hej!